Vi har, at de vil aldrig kunne gå efter den stærkeste og hurtigste fisk, så de tager altid den langsomste og svageste. Og det sørger nemlig for, at det hele tiden er et sundt og stærkt økosystem. Derudover så er hajen også et rigtig, rigtig sejt dyr. Hajer har været her på jorden i over 400 millioner år. Og i den tid har de altså udviklet sig rigtig meget. Blandt andet med deres sanser. Vi mennesker, vi har 5 sanser. Hajerne har de samme sanser som vi mennesker, forstærket. Plus 2 ekstra sanser. Og hvis vi lige som et eksempel tager en af menneskets sanser som lugtesansen. Herinde i USA-tanken, hvor vi har 4 millioner liter vand. Hvis vi drukker 4 dråber blod ned i den her tank, så kan hajerne snuse sig frem til det præcise sted, hvor det blod kommer fra. Så derudover så er de meget sensitive, altså ligesom vi har følesans. Så hvis man trykker en haj på siden, det der svarer til et hårs tykkelse, 0,002 mm, så kan hajerne mærke det. Så derudover har hajerne 2 ekstra sanser. Den ene sans hedder sidelinjesansen og går som sådan nogle sansehuller ned langs siderne. Og det gør, at de kan mærke trykbølger rundt om sig i vand. Og så har de den elektriske sans, som sidder som sådan en metaldetektor ude i hovedet. Og den sans kan de bruge til, når de svømmer hen over havbunden, og der er en lille fisk, som har gemt sig dybt, dybt nede i sanden. Selvom den har gemt sig, man kan ikke lade fange af min havnehaj, fordi den kan findes frem til det præcise sted, hvor den fisk gemmer sig. Den kan simpelthen mærke de elektriske impulser ind i hver enkelt levende væsen. Den elektriske sans kan hajerne endda bruge, når de ligger inde i ægget og ikke er færdigudviklet. Så når de kan mærke, at der er en stor rovfisk, som svømmer forbi ægget, så kan de lægge sig helt stille for at mindske risikoen for at blive fanget og spist. Så det er altså nogle rigtig, rigtig seje dyr. Og for at tage en af hajerne her i tanken, som zebrahajen herovre. Det er lidt snyd, at den hedder zebrahaj, når den ligner en leopard. Men det er fordi, når den klækkes fra ægget, så har den striber som en zebra. Når man ser hajen, behøver man på ingen måde at være bange for, fordi den har det, man kalder en sødmund. Den ligner munden på rokker, faktisk. Så når den suger maden ind, så knuser den med sådan en knusetæller, så den kan ikke engang få fat i os mennesker og bide os. Derudover så er halvdelen af zebrahajen hale. Og det kombineret med, at det er et bruskt dyr, gør, at den er sindssygt dygtig til at navigere inde på reven. Nå, men jeg kan se, at Christoffer faktisk er færdig med at fodre. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I ville lytte og være med. Og hvis I har nogen som helst spørgsmål, så kom endelig ned og spørg løs. Og så ellers tusind tak og fortsat rigtig god dag her på Kulturen.